spanske modstander, 19 år gammel. Altså fra Algeciras i Spanien. Og 3 års erfaring som Muay Thai-bokser. Adam, han bor i Algeciras, men han træner i et gym, der ligger i Estepona, som ligger cirka en halv time derfra. Lidt tættere på Marbella. Adam, han har noget erfaring som Muay Thai fighter, men er måske nok bedst som kickboxer, altså K1 fighter. Så det er måske til den spanske fighters fordel, at man begrænser reglerne i den her kamp til at være K1. Fordi Jasper er så god en Thai fighter, som han er. Jeg kender ikke så meget til den spanske modstander, men jeg ved en del om hans træner og det gym, de kommer fra. Og der findes masser af både professionelle og gode amatørfighter, der kommer derfra. Altså, spanske modstandere i ringen. En rekordliste på 8 sejre, 5 nederlag og 2 uafgjorte. Kommer altså hertil med et nederlag senest i bagagen og skal nu ud og revancere det mod Jesper Lindahl. Som du jo har nævnt over for mig, det er altså en af dem, der godt kan blive rigtig, rigtig god. Et ung, stort talent. Ja, Jasper. Jasper, ja. Ja, han er meget, meget spændende. Spændende fighter at følge. Og det bliver altså også spændende at se, hvordan modtagelsen bliver, for han er også en af de lokale fra Vestegnen. Altså, jeg ved jo som sagt om det spanske hjørne, at træneren derovre, Raul, han har næsten sin egen familiemæssige klub, fordi hans børn, de træner alle sammen thai-boksning, og den ældste af dem er professionel thai-fighter. Og den yngste er kun 8, og et kæmpe stort talent. Så lad os nu se, hvad han har kunnet banke ind i hovedet på Adam. Står altså også knivskarpt, Jesper Lindahl. Ja. Ser altid top-tunet ud. Ja, altid. Ser ud som om, at Adam fra Spanien har en lidt større rækkevidde. Ja, der er noget højde og drøjde til forskel på de to, men i et halvt hoved. Jasper er altid den lille i sine kampe, og det har han vendet sig til. Han er til gengæld bumstærk, og det kan man jo næsten se på ham. Heller lille og hurtig en stor doven, er der nogen, der siger. Og som ring announcer lige fik rettet sig selv også, ja, så er altså for en god ordens skyld K1-regler, og ikke Thai, som vi har været vant til indtil videre ved stævnet i aften. Forskellen er, at de ikke må bruge albuerne, men at de godt må sætte knæ til ansigtet for eksempel. De må heller ikke clinche helt så meget, som man må i Thai. Man må lave 2 teknikker i denne her sammenhæng. Så skal de slippe hinanden bagefter. God low kick fra Jasper, men han svarer nu godt igen, spanieren. Og masser af spark på benene for Jesper Lindahl, der virkelig kommer ind med nogle dybe stød. Og som også forsvarer sig fint
ser ud som om, at Spanien forsøger at finde afstanden til ham rigtigt og gerne vil bokse ham. Hvilket er meget naturligt med den fordel, han har en rækkevidde, men det er som om Jasper ikke rigtig giver ham lov til det. Og god knæ der. Har Jasper fået en lille skade, eller bløder han bare lidt for næsen? Det er svært at se umiddelbart. Man kan ikke til at påvirke ham i så fald. Nej. Det går krydset. Den Jasper, som er helt ovenpå, og som kommer godt fremad. Godt forsøgt. Altså man kan jo høre de der spark, der lander på låret af Spanien, uden han blokerer dem. Ja, og man kan jo se effekten af dem allerede. Bare klask, og der er altså også røde. Ja, det han hæver allerede. Han hæver allerede op. Han hæver på låret. Men en flot omgang af Jasper Landahl. Nej, det må man sige. Og der er helt klart noget fysik til forskel også på de to, kan man se. Han er helt anden tilgang til kampen. Ja. Men også bare når man ser på deres statur, ikke? Altså en veltrænet ung fighter her overfor en, kan vi godt sige, uden at genere ham, forholdsvis spinkel fighter han overfor. Ja. Men altså den fordel i rækkevidde og størrelse, som Spanien har, den skal han være i stand til at udnytte. Det har i hvert fald ikke været tilfældet indtil videre for Adam Said. Jeg tror, han får besked på nu, at han skal være bedre til at bokse ham, sådan så han bruger hænderne til at sætte sin spark op. Og det er netop rækkevidden, han skal gøre brug af, men Jasper er hurtig, ikke? Og hvis han får ved med at få lov til at lægge de der spark ind hele tiden, de klasker jo ind på det lår der, men det er essensen af Muay Thai. Der igen. Bak. Bliv ved. Han gør intet for at forsøge at blokere de der spark. Det kommer altså til at gøre ondt. Der kom det knæ, som hans træner bad om. Jeg mener, at Spanien, der gjorde han det så, lige som jeg skulle til at sige, at han mangler at have mod til at blive stående, når Jasper kommer, og så krydse ham tungt, mens han står på fødderne, i stedet for at springe bagud. Igen, de her rene træffer på lår, man kan bare høre det der klask, der igen her. Igen, og igen, og igen. Også en kamp i et højt tempo. Ja, det er det. Kan selvfølgelig også komme til at sætte sit præg hos de to. Og så er det efter, hvem der er i den bedste fysiske forfatning. Jasper går ikke ned på konditionen. Hvor det godt dybt stød der.
Hold op, hvor han hurtigt på ben i Jasper. Ja, det er også det, der Så i et flot uppercut. tydeligt. Han er også svært ved at følge med i det her tempo, hans spanske modstander. Ja. Han prøver, men han er vaks på fødderne, Jesper Landahl. Og Adam er jo også gået ned i tempo, simpelthen på grund af de mange low kick, der bare går rent ind, ikke? Ja, hans venstre ben, det er fuldkommen hævet op. Ja, det er helt rødt og tydeligt mærket af alle de mange dybe spark, der er kommet. Det er en ung mand, der skal på is i aften, det er der ingen tvivl om. Slut på anden omgang, og igen overlegen præstation af Jesper Landahl, som simpelthen bare viser klasseforskel. Altså det vi ser, som spanierne gør forkert, det er, at han ikke løfter benet og blokerer, når der bliver sparket. Han tager dem og prøver at glide lidt med i stedet for, og det er simpelthen ikke nok. Men Jasper giver ham jo heller ikke ro, altså. Jeg synes også, at han har altså en rigtig hurtig acceleration, og lige så snart at Spanieren prøver at komme ind og give ham noget af den samme medicin, jamen så er han bare væk. Ja. Han kan simpelthen ikke nå at komme ind og markere. Og netop hans hurtighed, det siger jo noget om det, når vi ser, at Jasper faktisk scorer flere point end spanieren med hænderne. Selvom spanierne er så meget større end ham. Tredje og sidste omgang. Nu skal der satses af den unge mand fra Algeciras. Ellers så er det altså en billet til MTGP for Jesper Landahl i København den 18. november. Ja, der skal ske noget ekstraordinært, hvis det ikke er sådan. Nu begynder han at løfte. Nu var jeg inde på, at det var en mulig fordel til spanierne, at det var blevet ændret til K1 i stedet for Thai, men det har det altså ikke været indtil videre, ser det ud til. Nej. Der har Jasper simpelthen været for god. I høj grad hans benarbejde, der har gjort den tydelige forskel. Helt entydigt. Altså, det har jo trukket spanierne ned i tempo og tvunget ham til at... Der fik han en knæ på ballen. Det gør ondt. Se, det er først nu, at spanierne begyndte at løfte benet og blokere nogle af sparkene. Fordi det simpelthen gør for ondt at blive ramt. Ej, var det godt. Du kan også se den måde, Spanien bevæger sig på nu. Han ved godt, at han har tabt. Sidste minut, vi kører på. Og den her K1-kamp mellem Jesper Landahl, som har været overlegen over for sin spanske modstander, Adam Sates. Spørgsmål om, at han kan nå at stoppe ham. Nej. Jeg tror, hvis han laver 3 eller 4 hurtige low kick, der sidder, så den kamp overstået. Der var det ene. Hans venstre ben, det er fuldstændig svulmet op. Der fuldkommen smadret. Plamager over det hele på venstre yderlår. Skal han selvfølgelig også passe på, at han ikke satser for meget her, Jesper. Ja, det er der ingen grund til, men han er jo fuldkommen fat i ham. Og han venter bare på at omgange og slutte Spanien. Han vil bare gerne igennem kampen nu. Og sidste dampe for Jesper Landahl, så kan han gøre sig klar til en MTGP-kamp 18. november, og det slutter her. Overlegen præstation. Det må vi bare sige fra start til slut.
Ja. Der var ikke så meget at komme efter. Der var ikke så meget at komme efter. Det bliver spændende at se ham til det rigtige MTGP. Og vores unge spanske ven, han må hjem og træne lidt mere. Men det der ben der, det kommer altså til at være opsvulmet med nogle dage. Der skal is på, og der kommer til at være et par dage, hvor han har det bedst med at sidde helt stille med benene op. Men han holdt alle 3 omgange, gav ikke op. Men han var aldrig i nærheden af at kunne true Jasper. Og så skal jeg lige vinde det obligatoriske bifald til de 2 unge herrer. Vinderen af aftenens 10. kamp, tegn med K1-kamp på 57 kilo, der gik 3 gange 3 minutter. Blev med dommerstemmerne 3-0. I det røde hjørne. Og ikke så meget at komme efter, selvfølgelig ensidige dommerstemmer 3-0. Vinder Jasper Lindahl, der altså er klar til MTGP-stemmen i København den 18. november. Nu tager vi lige et kort break her på Pluto TV, og når vi er tilbage, så er det når Markus Ulting, han skal op imod polske Szymon Soltis.